Men ved du hvad? Så sagde jeg sgu til hende. Jeg er skidefuld, nu boller jeg dig. Og sådan er det. Det var skide godt. Sebastian? Så kørte vi der frem og Sebastian? tilbage. Jeg var bare... Vi er sådan set ved at være klar herude. Nå for fanden. Det er sgu da skide dejligt. Jeg er også skide klar. Det er sgu godt at se dig. Det er sgu også dejligt at se dig, du. Ved du hvad, Sebastian? Du ser sgu skide godt ud i dag. Tusind tak, du. Hvad er dine skuldre? Er det sådan en modeting, eller? Ja, for fanden. Det er det hele store LA, du. Alle render rundt med skuldre. Nå. Det er skide sødt. Ja, det er sgu da lækkert. Ja, for fanden. Jamen, Sebastian. Ja. Men jeg er sgu så spændt på at høre, hvad du har til os i dag. Jeg er sgu også skide spændt på at spille det for dig, du. Jamen, take it away. Kør den ind, min ven. Vi kører den ind, du. Vi kører den ind. Pikkemand på, jeg kører hele dagen rundt med pikkemand på, mand. Pikkemand på, Sebastian? Ja, jeg var bare. Ja, jeg stopper dig sgu lige, det må du sgu undskylde. Du skal sgu ikke undskylde, det er bare i orden. Jeg tænkte på, Ja, hvad så? det er sgu lidt mærkeligt, at du synger pikkemand. Hvorfor er det mærkeligt? Jo, det er jo en brun hat, du har på, ikke? Jeg har sgu da også en pikkemand på, altså. Ja. Men jeg tror sgu, den går bredere ud, hvis du synger brun hat, ikke? For min skyld, Sebastian. Det er i orden. Ja. Vi prøver. Tak skal du have, Sebastian. Det er skide godt. Det er skide godt. Kør den ind med brun hat. Jeg kører den ind. Du kører den ind. Brun hatten på, jeg kører hele dagen rundt med brun hatten på, mand. Sebastian? Brun hatten. Ja. Jeg er sgu ked af at stoppe dig igen. Det skal du ikke være. Det er jeg sgu glad for. Du har sgu ret. Ja, ikke? Det er sgu lidt mærkeligt med brun hatten. Ja, du har fuldstændig ret. Som altid, Sebastian. Det er sgu som om man mister hele meningen med det hele, ikke? Ja, vi kører den skøn med pikkemand, ikke? Det gør vi sgu. Pikkemand er sgu mere lækkert, du. Det er dejligt. Det er rigtig dejligt. Pikkemand på, jeg kører hele dagen rundt med pikkemand på, mand. Pikkemand på, jeg kører hele dagen rundt med pikkemand på, mand. Ja. Der var den, Sebastian. Der var den sgu. Der var den sgu. Det var skide godt, Sebastian. Var det ikke skide godt, altså? Det var skide godt. Den er i kassen. Det er sgu dejligt, du. Det er skideskønt. Jeg må sgu indrømme, Ja? jeg er sgu blevet en smule brødflov. Jamen, vi har lidt pølse ude bagved. Det lyder sgu dejligt, du. Det er 3-stjernet. Jeg elsker sgu 3-stjernet, du. Det er jeg sgu glad for. Der er også mayo, skal jeg sige. Det lyder sgu dejligt. Ja da. Hey, lad os gå ud og få noget, du ikke er, altså. Jo, min ven. En lille hapser. En lille haps. Hvordan går det med dig og Bente i øvrigt? Det går skide godt. Jeg har ikke set hende i 4 år. Det lyder sgu dejligt. Ja, for fanden. Så er der sgu tid til golf og rødvin og damer, ikke altså? Du har det sgu godt, hva'? Vi har det sgu begge to skide godt, ikke? Ja, jeg har det sgu dejligt. Hvad, jeg tænkte sgu på, skulle vi ikke lave en musikvideo til det her nummer? Det rykker sgu. Det er sgu da en skidegod idé. Ja, for fanden. Ja, for fanden. Det gør vi sgu. Det er sgu en deal, men pølsemad kommer sgu først. Ja, for helvede. Ja da. Først pølse, så video, og sådan er det.